Blåhvaler, de kan blive længere end 3 busser og veje det samme som 25 elefanter. Wow, det er vildt, ikke? Det er imidlertid ikke alle hvaler, der er enorme. Marsvinefamilien rummer nogle af de mindste hvaler. Mange af dem er mindre end mennesker. Ej, Thomas, jeg havde ikke set deres smække numsen sidde, og hunden lå der. Læg godt mærke til det. Ej, skat, jeg smækker bare numsen ned og sidde. Ja. Ej, hun falder jo ud i et med tæppet. Ja, man skal virkelig se så godt før. Åh, Møller, hvis jeg lige har sat min store numse ovenpå dig. Det havde du ikke været glad for. Nej, Mila, det havde du altså ikke været glad for. Nu vil jeg gå ud i haven og optage Sofia. Hun kommer og siger, mor, vil du ikke optage mod sandkassen? Så tror jeg lige, jeg går ud i sandkassen til Sofia. Så kan I hygge med at læse om valer. Det gør vi. Mange mennesker er interesserede i delfiner, fordi de lader til at være meget intelligente. Delfiner har store hjerner i forhold til deres kroppe, og de er gode til at løse problemer. Nogle mennesker mener endda, at delfiner har deres eget sprog. Se, så står der noget om en vals. Puh, så er man godt, jeg ikke har fået sat mig oven på hunden. Milla. Jeg ved, om det bliver regn hver dag. Jeg synes, jeg er lidt overskyet. Nej. Jeg går lige over. Optager Sofia, når hun så gerne vil optages. Hej, skat. Ja? Er det dejligt at bare benene i sandkassen? Ja, tænderne er bare små og sødt. Det gør ondt på maven. Det har ondt. Det mener jeg, at jeg skal finde. Alt jeg kan finde, skal putte ned i skålen. Okay. Og vi skal også få noget hårdere. Så det her er lavet lige. Og det skal starte med. Den her sukker, altså den der er. Det ligner ret faktisk sukker. Og der er set nogle af kluser. Se, så ligner det sukker. Kunne jeg. Jeg skal lege og lave en kage. Nu har vi rigeligt med sukker. Og nu skal vi have noget. Er det hårde? Så drager lige lidt. Du skal lige samle benene lidt, skat. Kan du sætte dig på en anden måde, så man ikke kan se dine underbukser måske? Sådan. Prøv at sætte dig op på knæene i stedet for, skat. Kan du det? Indtil vi har fået givet dig shorts på. Sådan, det var bedre. Maria. Er der? Ja, der. Der er fløj. Nå. Den står lige her. Nå. Måske går det i Master Linda. Det ved man ikke. Med tegn. Det kan være, hun giver os et tegn. Ja. Det kan sagtens være. Hvor ved du, hvad Master Linda gjorde i går aftes? Hun Nej. Puden. Hvad gjorde hun? Hun rykkede puden og sov inde i huset. Nå. Det kan da godt være, det var et tegn. Hej, Carla. Carla. Hun er så cute. Det er Milla også. Jeg tror virkelig, Milla eller Carla får sendt en sag for med Milla. Fordi Milla, hun er lidt vild. Jeg tror, hun er godt af at lege med nogen. Jeg tror, det er godt, Carla er her og kan lege med Milla. Jeg tror også, det er lidt hårdere for os at få sådan en vild valp. Mm. Ikke? Fordi Carla leger jo rigtig meget med hende. Jeg skal komme ned til det der beskidte. Det er bare lidt mere sukker. Ja. Her er noget af det hårde. Det er bedre at gøre med den her. Se, så kan man godt se noget af det hårde her. Ja. Det er det, vi skal bruge. For at blande sukker sammen med det hårde. Og lade det her gab. Så tør jeg det bare af. Uden trøje. Jeg hælder lidt i. Så hælder jeg lidt sukker i. Og den hele. Så drejer vi rundt med kagerullen.
lidt mere. Vi har rigeligt med sukker. Ja. Det er dejligt at se, du også bruger sandkassen, Sofia, nu vi har lavet den. Eller købt den. Jeg synes, det vi har købt den. Jeg synes, det er ret sjovt at lave med sandkassen. Josefine har en større end vores. Ja, det er nemlig sjovt at lave med sand. Mm. Det er rigtig hyggeligt, ikke? Man skal bare huske at putte låg på, for ellers kommer alle kattene og tisser og skider i sandet. Men vi har ingen katte. Nej, men de kommer udefra. Ja. Alle naboernes katte kommer. Ja, det jeg ved ikke hvorfor, men det er sådan, de bare kan finde sandet. Har du ikke lagt mærke til, da du gik i børnehave, og der var kattelort i sandkassen? Jo, det er lidt klam. Ja, det er nemlig klam. Så derfor skal vi lige huske at putte låg på. Så må du bede mor at putte låg på, hvis ikke du kan. Det er rigtig sejt, at der er låg med. Mm. Det er ikke i børnehave. For det er ikke kæmpe stor sandkasse. Det er større end hele haven. Ja. Nu er det ikke så fedt mere, kan I se? Ja. Det er fordi, jeg blander sammen. Lidt mere sukker. Jeg skal også til at have noget lidt mere af hår. Så har jeg brugt lidt mere sukker ovenpå. Så tager jeg rundt med fingrene. Bare tæl lidt højere, skal jeg? Mm. Så jeg bliver blandt sammen. Så tager vi en ordentlig klip. Og en helt ordentlig klip. Så skal jeg, at man laver en lille muffinkage. Er det muffins? Ja. Jeg skal bare lige finde ud af, der er god til lys. Den her er god. Øj, hvor er den flot. Det er flot. Så skal der bare lidt sukker på. Jeg tager altid det, der hænger sammen, der er der hårde. Jeg skal altid lige mærke. Man skal skynde sig, inden det bliver udklædt. Man må også godt tage ind det her. Dem sætter sig på. Hvor lækkert. Så er kagen færdig. Værsgo. Tak. Det var en god leg. Var Sofia? Ja, nu skal vi lave noget andet. Jeg skal altså lige stille mig lige op, Sofia. Huh, jeg fik helt under benene, når jeg sidder ned. Jeg tror lige, jeg går lidt ind igen, skat. Ja. Ja, men tak for lejen. Ja. Mm. Jeg kommer ud og putter låg på lige om lidt, ikke? Okay, skat. Hun er så sød. Jeg er glad for, at hun kan lide at lege i sandkassen. Nu se, hvad vejret bliver i dag. Badedragterne hænger her, hvis nogen skulle have badet. Så står der, en olympisk svømmer kan nå. Shit, jeg satte mig igen. Ej, undskyld, skat. Jeg kan ikke se hende for tæppet. Shit, hvis jeg satte mig på Mille. En olympisk svømmer kan nå en fart. Du må ikke ligge i det sorte tøb, skørt. Nogle valer kan komme helt op på 66 km i timen. Kom hjem. Kom hjem. Du skal ikke fælde dem før. Kom hjem. Det er en pukkevalg. Det er fint. Er der ikke til at se din lille søster? Ja, det er en pukkevalg. Når hun løber og dør. Jeg ved ikke rigtig. Ja, jeg ved ikke, om det er det. Ja. Oh, ja, der kan godt være nogle dyr, der sætter sig fast. Ligger hun på Carlas hale? Prøv at se, Mila ligger på Carlas hale og sover. Hun tror, at Carlas hale er en hovedpude. Det er så sødt. Carla finder sig bare i det. Ja. Valer har 4 grundlæggende sanser, som passer fint til deres liv under vandet. De har synet,
følesansen, smagsansen og hørelsen som andre pattedyr, men i modsætning til dem har de fleste hvaler ingen lugtesans. Mm-hmm. Det ligner en delfin, ikke? Men ved du, hvad det er? Det hedder et øresvin. Øresvin? Ja. Jeg vil heller ikke kunne kende forskel på et øresvin og en delfin. Nej. Hvaler har følsomt skind, så de lægger meget mærke til berøringer. De bruger berøringer til at kommunikere med hinanden. Delfiner viser ofte andre delfiner, at de er venlige ved at gnide maver med dem, eller ved at klappe hinanden med brystfinderne. Hej hej. Tak fordi I så med. Ja, tak.